så er der fisk på. Men havet ser det ud som om. Dejligt. Det er en fin fisk. Nå, så fik jeg lige sat fisken ud igen. Det er onsdag den 14. august. Vi var på den her plads i går også, og klokken, da vi ankom, var omkring 18.30, og jeg tror, der gik to-tre kast, så sad den her rigtig fine havre på omkring de 55 cm. Og den var lige, den er lige sat ud nu, og nu prøver vi igen at se, om der ikke skulle være flere. Vi fik fire havre i går over mål og en makrel, så det var rigtig fint. Men der burde være flere efter turen i går, så tror man lidt på det. Der er lidt mere stille med vinden i dag. Det begyndte dog at regne lige da vi ankom, men det virkede jo fint. Tre kast, så sad den der, så det er skønt. Jeg har Søren her på min venstre side, som fisker med flue. Og fik også to havre i går over mål i går aftes, så det var helt fantastisk tur. Så vi tror på det igen, og det nu har lige været en enkelt flot fisk allerede i tredje kast, så det var dejligt. Men følg med og se, om der ikke skulle være noget mere. Så han har lige spottet en ordentlig havre, der lige var op med en stor rygfin her. Og prøve at se, om man ikke lige kan nå ud til den. Så der er fisk herude. Vi håber. Den er lige der. Den er lige foran dig. Den jagede lige, du kan kaste dobbelt så langt, som den er. Den var lige foran mig. Den er helt inde. Jo, den så rigtig fin ud. Så er der fisk igen. Øj, den er fin. Ej, er du galt, den er fin. Den sprang bare en meter op i vandet. Øj, den er kæft. Flot fisk. Håber, den har hugget ordentligt.
Ej, den er i hvert fald ikke færdig endnu. Ja, hvor du fint. Ej, hvor du fint. Endnu en flot havre. Den er da godt nok super. Og det er skønt. Ja. Så fik jeg sat fisk nummer 2 ud. Der skulle ikke gå så lang tid, før jeg fik den første til nummer 2 hugget. Jeg tror, vi har fanget 2 havre inden for et kvarter 20 minutter på 50 cm og over. Så det er fantastisk. Mens vi stod og fiskede her, der så vi en vende 20 meter ude lige i overfladen. Ikke ude, helt ude af vandet, men den vendte lige med ryggen. Og så var der en, der legede lige ude foran Søren, også med en ordentlig rygfinde, omkring ja, 6-8 meter ude. Den var desværre ikke interesseret i fluen, og lige efter så tog jeg kast langt ud, og der sad den sidste her på. Så nu prøver vi igen at se, om der skulle være flere derude. Man kan dårligt bede om mere, når man lige har fanget 2 fisk på omkring de 50 cm, så helt fantastisk aften, og vi er dårligt begyndt. Vi har været her i en halv time nu, og havde regnet med, at vi skulle være i hvert fald 3-4 timer. Så det ser rigtig lovende ud, og en drømmestart, det må man sige. Fantastisk fiskevejr. Var lidt nervøs for, om der var for stille, men det kan man vist roligt sige, det var der ikke. Så nu håber vi, at de fortsat er herude. Og så må vi se. Men følg endelig med. Der var hug. Der var lige et lille forsigtigt hug inden, og nu var der hug igen. I går der fangede vi en makrel, eller jeg fangede en makrel på gennemløberen. Faktisk rimelig sent på aftenen, så man er sådan lidt. Om det er makrel eller havre, det har godt nok været havre, vi både har set og fanget indtil videre. Men jeg tror, at den båd, der ligger herude, den er ude efter makrel. Og så har vi en enkelt eller to, vi havde 2 før, trolingbåde, som jeg tror, det kan selvfølgelig også være makrel, men jeg vil gætte på, at det var havre, de var efter, de er lidt tættere på land, end den anden båd, der ligger herude. Så men der var lige først et forsigtigt hug, og så lidt hårdere, men så jeg tror desværre, at det, der har hugget på den, har mærket krogen. Godt nok meget skidt i vandet her. Så var der hug igen her. Lad os se, om vi får det op. Det er meget småt i hvert fald. Spørgsmålet om det er en fjæsing. Ej, det er der en lille havre. Det er godt nok en lille sød en. Lad os prøve at se, om vi kan få den forsigtigt ud igen, uden den kommer til skade her. Sød lille havre.
Åh, den er godt nok bitter. Så. Kom den fri. Så er der endnu en fin fisk. Der virker i hvert fald som om, at der er noget størrelse for den her. Den er i hvert fald noget større end de andre, tror jeg. Det er en fin fisk. Den vil vi gerne beholde. Ja, den er. Skal du ikke der? Skal du ikke der? Skal du ikke der? Den er faktisk ikke større end de andre, men den er rigtig fin. Jeg er ikke helt klar nu. Så. Det er fint. Faktisk lidt ligesom de andre. Rigtig fin fisk. Lad os lige få den afkroget. Nå, den sidste jeg fangede her, den valgte jeg at beholde. Den var egentlig kroget rimelig dybt, men den var rigtig god spisefisk, så den har jeg beholdt, og jeg målte den lige til 52 cm, så tredje fisk omkring de 50, og en lille havre på omkring de 20 cm, så vi har fisket omkring 1,5-2 timer, så der bliver ved med at være fisk herude, det er fantastisk. Skøn aften. Så det må man sige. Men lad os se, om vi kunne være så heldige, at der var flere. Så var der fisk på. Det var noget længere inden den her gang. Det virker ikke som en havre den her gang. Det var det. En lille havre. Ej, hvor dejligt. Den femte havre. Lad os lige prøve at se, om vi kan få den hurtigt ud igen. Det virker godt nok ikke som en havre, men den femte og en lille en af slagsen. Tre store og to små. Det var dejligt.
Der havde lige i forrige kast været nogle små hug, så den havde ligesom fortalt, den var der, men dejligt. Fik hurtigt sin frihed igen. Nå, lige for at give en status, så har jeg fisket i små 3 timer nu. Der gik ikke lang tid fra, da jeg kom til den første fisk var der. Og igen gik der ikke så lang tid før, at den næste var fisk var der. Så det var rigtig fint. Status er, at jeg har fanget 5 havre. 2 små og 3 store. Så det må man sige, det er rigtig fint. Nok den bedste dag i år, må man sige. 3 fisk på omkring de 50 og 2 på omkring de 20 cm. Så det er fint. Det er lidt sjovt at tænke lidt over. Vi var på samme spot i går, og i går der fangede vi 4 havre over mål, og det var omkring de 200 meter nede af kysten i forhold til det spot, hvor vi står lige nu. Samme kyststrækning, og der var ingen mennesker i går. Vi var kun Søren og jeg, der var ude at fiske. Og ingen både og ingen andre løsfiskere. Og i dag, der efter vi har fisket i en time, halvanden, så kom der 2 fiskere mere. Og efter 2 timer, så kom der en løsfisker mere. Plus, at der var 3 både herude. Og den ene, den lå rimelig fast herude. Det er forholdsvis dybt. Og jeg tror, de har nok været efter makraller, og så har der været 2 både, der lå og trolede forholdsvis tæt på kysten efter havret. Så ikke rigtigt, om de fangede noget, men jeg tror, ham, der stillede sig her til højre for mig, har vist også fået en havret, så det har bare været den perfekte dag, men lidt underligt, at vi stod her i går alene, og så i dag, så er vi bare 5 løsfiskere herude, og 3 både. Der må være nogen, der ved noget, jeg ikke ved. Fordi jeg troede egentlig, at dagen i går ville være bedre end dagen i dag. Men det har så vist sig, at dagen i dag har været super, super... en super fiskedag, som bare har kastet rigtig mange fisk af sig. Jeg har valgt at beholde den ene, den målte 52 cm. Så det er rigtig flot, rigtig lækker spisefisk, som jeg glæder mig til. Og jeg tror, vi fisker nok en lille times tid endnu. Det har regnet her i kvarteret 20 minutter, og det regnede også lidt tidligere. Det hjalp egentlig på fiskeriet. Vi har set en del fisk op og jage i overfladen, og nogle enkelte, der har sprunget fri af vandet. Så perfekt dag. Kongeaften, altså det må man sige. Så det har været... Det har været helt perfekt. Men lad os se, om der kunne være en fisk mere. Vi prøver i hvert fald. Min makker, han har gået et godt stykke ned ad kysten. Så må vi se, om han har haft held til at fange noget. Jeg håber ikke, der er kommet alt for meget regn på listen, eller på linsen, kameralinsen. Så jeg tænker, at jeg lige giver lige en status nu, hvis det begynder at regne endnu mere. Vejrudsigten tjekkede vi, inden vi skulle ud her til aften, og den sagde ingen regn og meget lidt vind, og der har heller ikke været meget vind, men der har godt nok været en del regn her, som ikke var planlagt, men vi har tøjet på til det, og det har jo virket til, at fiskene godt kan lide det, så kongeaften, må man sige. Hvis der sker mere, så kommer der en update, og ellers så må I se nogle af de andre videoer, der kommer. Tak fordi I så meget.